Jeg er lige blevet færdig med at optage en video på en time, og det er en stor video, mine damer og herrer. Det er det. Det er en video, hvor vi reagerer på FIFA Matt, hvad han hedder, Matt, hvor vi reagerer på Matts Premier League prediction. Og jeg vil ikke afsløre for meget, men jeg kan afsløre, at det er en time, og det er altså det storhed, mine damer og herrer. Det er det altså. Det er fuldstændig bilegalt. Så det er ikke så sigt, at vi reagerer på noget, men vi skal lige reagere på både FIFA Matt, Krause og Jokko. Vi skal lige reagere på deres Premier League prediction. Det bliver vi lige nødt til, ikke? Så ja, det blev desværre en time. Man kunne ikke gøre, jeg kunne simpelthen ikke gøre det kortere, vel? Så hvis man har en time, så kan man gå ind og se den. Og nu skal vi se, hvad der ellers er sket af lækre sager på transfermarkedet, for det har været en eksplosiv dag. Der kommer lidt mange videoer i dag, så det bliver faktisk 5. video i dag. Jeg kunne sådan set ikke gøre det mindre i dag. Det kunne jeg ikke. Vel, altså, der er ikke noget at gøre, babe. Det er mange videoer på kanalen. Sådan er det bare. Der er nogen, der laver videoer en gang imellem. Jeg laver mange videoer. Jeg kan simpelthen ikke styre mig. Bebe, nu er vi her, ikke? Så ja, gå ind og se den video, hvis jeg har lyst med FIFA Matt. Jeg vil ikke afsløre for meget og bare sige, at det er helt sygt noget der. Det er helt sygt. Okay, det er helt sygt. Vi kører, ikke? Pin tweet. Lad os lige starte med det pin tweet fra Romano-misten. Både Neymar og PSG arbejder på at finde den bedste løsning for MVP den her sommer. Til at sige farvel til hinanden denne sommer. Så det er slut for Neymar i PSG. Det er det, og det er også den rigtige beslutning. Det er det jo. Det er den rigtige beslutning, Neymar. Det er det. Det er også den rigtige beslutning, at Messi han ikke skal fortsætte. Det er også det rigtige. Det er godt for PSG, det her. Ikke? Det er rigtig, rigtig godt. Så må vi se, hvor skal Neymar hen, og hvorfor, og hvem er vi, osv. osv. Det her er rigtig, rigtig godt. Så det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende med Neymar. Neymar har tilbud fra Al-Hilal. Det er selvfølgelig helt MLS. Det er også kedeligt. Du ved, skal han sige, der er Miami, så Messi et eller andet. Ikke? Barca skal beslutte sig, om de vil prøve at få ham. Ja, altså, det kunne være fedt at få ham tilbage i Barca. Ja, det kunne det. Men det er også en lotto-coupon. Han er ved at være færdig, Neymar. Han er ved at være færdig. Han skal nok spille VM om 3 år for Brasilien. Det skal han nok. Der har han jo folkehelt, ikke? Man skal nok også spille Copa America af det næste år, tror jeg det er. Det skal han nok også gøre. Men udover det, så er han ved at være færdig i Neymar. Det er han. Spændende. Det er selvfølgelig kæmpe navn, ikke? Joe Rodon rammer Leeds. Okay, Leeds hygger sig i championship, ikke? Og så er der altså udviklet i Caicedo. Det er der altså, ikke? Så det kan være, der er en mini med galskab med Liverpool og ham der Lavia. Fordi prøv at se her. Brighton vil gerne have løst Caicedo-sagen i dag. Tonight i aften. Brighton har været klar, at de vil sælge til den, der byder højst. Liverpool vil udfordre Chelsea, og har også sendt et bud til Brighton. Ja. Officielt bud kommer til at være der. Og nu kan det jo være, at han så måske er frisk på Liverpool også. Han har sagt hele tiden, at han har været frisk på Liverpool. Så jeg tror godt, vi kan sige nu, før der var der lidt snak om bliver han nu solgt? Brighton, der bliver det nu solgt, ikke? Men nu er Liverpool altså inde og finde de store penge frem, Liverpool. De graver dybt nu, Liverpool, for det bliver dyrt, det bliver 100 millioner jo. Det gør det jo, ikke? Så det er jo, altså, det bedste for alle, det er, hvis han skifter til Chelsea. Fordi så joiner han galehuset og så videre. Problemet er jo, at begynder han at ramme Liverpool nu. Jeg sagde jo, at Liverpool blev 5'er i sæsonen, og hvis de nu rammer Caicedo Liverpool lige pludselig, så kan det godt blive farligt for Liverpool. Så kan det godt ende højere Liverpool. Så kan det godt blive ubehageligt lige pludselig. Så kan det godt blive grimt med Caicedo Liverpool. Det kan det godt. Ikke? Så det skal vi ikke håbe, at han så rammer Liverpool. Vi skal håbe. Jeg skal lige slå en lille skid. Sorry. Ja, sørg for det. Like videoen, hvis du kører den. Der er meget stille og roligt. Sørg for det. Det kan ske. Jeg er menneske med. Bag. Altså, det er skidt. At, det er skidt det her. Det håber vi ikke sker med Liverpool. Vi vil gerne have, at Liverpool falder lidt i niveau i sæsonen. Det ville være rart. Det ville være rart nok. Selvfølgelig, hvis de kan slå sig af pinden. Det kan de selvfølgelig ikke. Men hvis de kan, det vil vi selvfølgelig gerne se. Ikke? Men udover det, så ja. Det er spændende nu. Ikke? Og det er altså... Og godstrandvindue, det er pissehammer lækkert, det er stort, det er det altså, ikke? Det er stort, så det er en voldsom udvikling i Casino-dealen, ikke? Roger Ibanez rammer Alali, det ved vi godt, ikke? Og så er den der, Fred til Fenerbahce, here we go, okay? Fred er enig med Fenerbahce, og det var det ikke også snakket om Galatasaray, men nu skifter han til Fenerbahce. Og verbal agreement,
Ja. Medical test. Så den er der. Jeg står ikke lige, hvor meget der er, men det er ikke så meget. Så nu er Fred 100% færdig United. Det er ikke en dårlig dag. Jeg havde jo godt kunne lide Fred. Han har bare aldrig været god nok. Vel. Napolis præsident siger, at Osimhen, han bliver her. Han kommer ikke til at forlade klubben. Han har kontrakt 2 år nu. Hvor skal han hen? hvor skal han hen? Kontrakter skal respekteres. Ja. Okay. Ja, ja. Ej, lad os nu se. Det er ikke lukket, den her. Lad nu, hvis Chelsea byder 180. Eller kunne blive byder 150. Hvad så? Hvad så? 170. Hvad så? Lad os nu se. Hvad nu? Lad os nu se. Ingen. Fred Fenerbahce. Ja, tak. Anthony Turpin. Benfica, det ved vi godt. Osasuna. Osasuna rammer en angriber, der hedder Raul Garcia. Kender ikke. Ward Prowse, han er i London for at ramme noget medical test, så han kan ramme West Ham. Og så snakker de videre omkring personal terms med Harry Maguire. Så det ser mere og mere ud som Harry Maguire skifter til West Ham, og der kommer også en løsning på, det kommer rimelig sikkert på, den historie, den kommer senere, at Maguire, så United betaler ham nogle penge, fordi Maguire går voldsomt ned i løn osv., så United giver ham nogle penge. Så det går lige op med det, ikke? Eller ikke lige op, men så man får lige plaster på såret, ikke? Ja, Casero dealing. Ja, så spændende. Det er sådan samme her, ikke? Jens Carjuste rammer Napoli. Kender vi ikke, vel? Alex Scott bliver ny Bournemouth-spiller. Okay? Ham kender vi heller ikke. Spændende nok. Og så er der den her, jamen United, de siger jo, United, han har en spændende, United har en spændende målmand, ham her, Kovar, ikke? Men han skifter nu til Leverkusen på en permanent aftale. Ja, det er fint nok. Hvis han ikke skal være første mål med United, så er der ikke så meget at sige. Jeg har aldrig set ham spille, men de siger, de kloge hoveder, dem der har set ham spille, de siger, at han skulle være rimelig varm. Men det er ikke noget, og det er stille og roligt, ikke? Altså, Heaton, han er anden målmand for United, ikke? Og så er det det. Det er bare, hvad det er, ikke? Willy Gnotto vil gerne skifte til Everton tid juli, og det har ikke ændret sig. Ja, han vil gerne join, og grunden til, at han gerne vil join, det er jo fordi Leeds, de rykker ned. Og så er det jo klart, så vil man gerne spille Premier League, ikke? Fred og Fenerbahce, det ved vi. Og så Fulhams træner, at vi tror, vi er 100% klar til at spille for klubben. Der var da snakket, at han var ved at gå amok. Han har jo stort til mange af Mitrovic, ikke? Så det må vi se. Zakaria skifter til Monaco. Here we go. Serviceudtaler er forkert, ikke? Og så er det her, Aaron Ramsey skifter til Burnley. Ikke? Og det var det, der tidligere med Jacob Ramsey. Ikke? Det var ham kender vi, men ham her kender vi ikke. Der er 0 kampe, ikke? Fred igen. Prøv at se, hvor mange gange, han tweeter det samme, ikke? Galatasaray er tæt på at signe Paredes. Ja, okay. Ikke dårligt. Og så, mine damer og herrer, jeg lavede lige en TikTok med det tidligere. Så, hvor satan er. Så sker det. Holy fuck. Courtois har broken sin ACL. Og det er noget med det kant. Ja, men det er noget i knæet, ikke? After the test, Carlton player has been diagnosed with a rupture of the anterior... Ja, et eller andet kant i knæet. Ikke? Og en knæoperation. Aldrig god. Jeg skal jo have en operation skulder. Jeg har både brevet før skulderen, ikke? Og skulder og knæ, det er begge to noget rigtig pis. Rigtig pis. Det er noget rigtig lort, ikke? Det er noget rigtig givet hams, ikke? Det er noget pis, ikke? Så det er vel et halvt år hernede, eller andet. Det går ud fra. Ja, det går ud fra. Så det er meget dårligt. Det er meget, meget dårligt, ikke? Og nu skal jeg ramme det ud og ramme målmand. Det er meget dårligt, det her. Det er rigtig dårligt. Det er det. Derfor er det selvfølgelig godt nogle gange, hvis man så har en anden målmand, som er varm. Det er rigtigt. Men det er det sjældne målmand, de får de her skader. Så det er en katastrofe for Real Madrid, det her. Det er en katastrofe for Real Madrid, det her. Det er forfærdeligt, det her for Real Madrid. Det er virkelig dårligt. Det er helt, helt sygt. Nærmest det værste kunne ske. Måske Vinicius Junior havde været værre. Men altså, holy fuck, det er dårligt, det her. Det er pissehammerende. Ej, hvor dårligt. Og altså ikke ude i måneden. Uden at være knæekspert, så det lyder som om, det er et halvt år eller andet. Det gør det. Holy fuck. Nu har de jo de bedste fysioterapeuter i verden, og så videre, som er klar
han får selvfølgelig op, han bliver selvfølgelig opereret af gudekirurger og så videre. Det bliver stille og roligt, du ved, ikke? De siger bare til, så er de klar, der er store penge, du ved, ikke? Og så har han jo, ikke, ligesom da jeg blev opereret i skulderen for mange år siden, der gik jeg til en lækker fysioterapeut, men jeg havde jo ikke en fysioterapeut med mig hver eneste dag. Han kommer til at have de bedste fysioterapeuter med ham hver eneste dag, hele tiden lave de rigtige ting, og så videre, så videre, du ved, ikke? Så ja. Den er gang, den her. Den kom jo, det var hjernebundet det her. Så det er, ups, den er gang for mig, det her. Fuck. Altså, det er skidt. Det er meget skidt. Ja, Alex Scott, ikke? Mallorca er i gang med at signe. Sadi Dada, jeg ved ikke, hvad man siger det. Ja. Og Guardiola vil ikke komme til at på Paqueta. Det giver mening, ikke? Ristermann sidder i Kurt Palmer. Ja. Dembélé rammer. Rammer PSG på en stor hjerne, det er virkelig, det er fandme dumt, det er det. Det er dumt, han har skiftet for pengene jo. Det er meget dumt. Ja, det er dumt, men det må han jo selv finde ud af, ikke? Og så her, Tyler Adams, han skifter til Chelsea, og det kan vi ikke, det er ikke noget, vi rigtig kan ligesom, kan tage sig seriøst, du ved igen, hvem skifter til Chelsea, så videre. Vi er nødt til at se Chelsea spillet. Så det er bare endnu en spiller, der rammer Chelsea, det er sådan lidt, okay, vi har ikke helt overblikket, og vi skal have overblik, vi skal se dem først og fremmest mod Liverpool. Det er jo om, er det 2 eller 3 dage? Kan jeg også ikke huske. I morgen, altså Premier League starter jo i morgen, altså ja, jeg siger det bare, det er sygt, ikke? Det er i morgen, ikke? Er det, ja, det er så søndag. Er søndag, baby? Er det søndag? Jajksemis, det er ubehageligt. Det er meget ubehageligt. Det skal vi skal se det før vi kan forholde os til det, ikke? Og ja, så Romano, han laver lige nogle øjne her, at ja, City eventuelt tager en ny wingermis, ikke? Og de har også Michael Olise eller et eller andet. Ja. Og det er fint. Det er ikke så spændende, hvad City signer. Det er jo allerede lækkert, ikke? Uniteds plan er klar. Sælge Fred til Fenerbahce. Ja. Og så ramme lånedivet for Van de Beek, okay? Og så signe Amrabat. Der er 3 player på listen for United, og han venter stadig på United Amrabat. Så det ligner stadig Amrabat. Nu stod der så i går, at Amrabat heller vil have til at lette til Madrid. Men ja, vi må se på det. United har brug for en defensiv midt, ud når hvis Casemiro har brug for et hvil. Og det kommer han sgu til at have i United af 4 turneringer, det er klart. Der har han brug for et hvil, det er klart. Så og igen, altså, Casemiro var også ude, du ved, og når Casemiro får rødkort, han fik jo 2 røde kort sidste sæson, ikke? Så er det vigtigt at kunne have en god erstatning. Og nu ved jeg jo ikke, hvor god Amrabat er. Der er nogen, der siger, at der er nogen, der snakker om, at hvor god er han, det ved, når de ikke ved det. Men altså, Barca vil rigtig gerne have, det er faktisk første prioritet. Barca, måske lige ud over Rodri, så var det første prioritet, de gerne vil have ind der, ikke? Så ja, det er spændende, det er det. Det er spændende, United har også brug for, at de har brug for at kunne kigge på City's bænk og sige, at vi har lige så god kvalitet i bænken. Det har United jo ikke. Det har de jo ikke, vel? Så det er spændende, ikke? Edson Alvarez rammer West Ham. Ja, tak. Og så, ja. At han skifter altså her, der er med til at regne, eller hvad det hedder. Det skifter han til ikke noget Burnley. Det er ærgerligt, så får vi ham ikke at se, jo. Så det er jo ærgerligt, jo. Så må vi se, om han kommer på den anden tøjne. Det har ikke været godt det seneste program, så ja, det skifter der Darami til. Og her, Adams til Chelsea. Ja tak. Ja tak. Dårlige nyheder fra Aston Villa. Han har også ACL her, ikke? Ja. Jeg kender faktisk ikke ham der, det må jeg sige. Og de stadig snakker om Saniola, ikke? Thiago snakker ikke med Ali lige nu, han er fokuseret på Liverpool. Ja, han har sagt nej til Saudi Arabien. Okay. Vi må sige, altså, fordi når han er voldsom med Thiago, så er han voldsom. Ikke? Men hvis man er på 50%, så er det lort, ikke? Ja, tak. Og så er der jo, som sagt, Kane. Vi lavede den tidligere med Kane, at nu kan han skifte, hvis han vil. Han skal bare sige ja. Tottenham er enig med Kane, og det er 100 plus 20 add-ons. Tottenham er enig med Bayern, ikke? Og det er jo også fint, at de kan få den. Det kommer så senere, at der er selvfølgelig nogen, altså United har jo ikke givet op med Kane, men United har jo ikke givet op, den kommer senere, at hvis han nu ikke skifter sig næste år, så kommer du til at få gudelønnen i United for eksempel, ikke?
Så den er ikke slut endnu. Men den er ikke slut endnu. Vel? Det er den ikke. Altså, det er det ikke. Bayern håber selvfølgelig, at de kan lukke den. Det er klart, så har de altså muffethed de næste mange år. De har det ikke, Bayern. Men jeg har lavet en video med det i dag, ikke? Altså, ja, mest grund spiller Premier League siger farvel til. Og den siger han ikke farvel til, hvis han venter et år. Om et år, hvis han venter et år, Kane. Han er stadig i Tottenham. Det ser da meget spændende ud i Tottenham. Det er en ny sæson. Ny lækkerhed, ikke? Nu er der gået nogle måneder siden, at sæsonen sluttede, så er der altså mulighed for at starte, mulighed for at få en fin sæson i Tottenham. Det skal nok blive fint. Det kan godt blive fint. Altså, det kan jo godt blive top 4, hvis vi rammer miraklet. Altså, så kan det jo godt Tottenham, ikke? Han skal score masse mål og så videre. Og så kan han sige ordentligt farvel til Tottenham, og så kan han skifte gratis til, hvad end hjertet begærer næste sæson. Og den sign on fee, han kan få også, den er også stor. Ikke? Så hvis han kan vinde et år, Kane, og skifte til United næste år, så er vi glade. Lad os nu se. Men nu bestemmer han selv. Nu er der ikke mere forhandling. De er færdige med at forhandle Tottenham og Bayern. Og ja, det er spændende. Ja, Paqueta vil gerne sige det. Det er klart. Det vil han gerne. Skal han spille Champions League, og skal han vinde Premier League gratis, eller skal han lave West Ham? Det er jo klart. Og så har vi været igennem det hele. Vi har det var en video i dag, ikke? Så her, Kane, Bayern snakker med Harry Kane og hans bror og far, og man lige snakker, hvor meget agenterne skal have, og så videre. Så kan de skifte den her weekend. Bayern er selvsikre på, at det kommer til at ske. Ja, det er for sygt, hvis han skifter. Det er for sygt. Det er for sygt, fordi han har. Så sagt, hvis han ikke har været tæt på at få rekorden, lad os sige, at han nu scorer 40 mål mindre, så er det været ligegyldigt. Det ved jeg ikke, men ja. Jeg synes stadig, det er for hjernet, hvis han skifter. Ikke? Det synes jeg. Det må jeg sige. Det må jeg sige, ikke? Napoli og Osimhen er tæt på at forlænge kontrakten. Det er jo lækkert nok, Osimhen. Det er lækkert. Det kunne være fedt nok, faktisk. Det kunne det, ikke? Emil Arduero rammer ind der. Han skal være, hvad hedder det, Jan Sommers. Jeg tror, andre står lige, det er sådan et liv. Det tror jeg betyder. Jeg er faktisk ikke sikker, hvad det betyder. Ja. Malik Tillman har forlænget kontrakten med Bayern, og så rammer han PSV på lån. Kender ham ikke. Fred, here we go. Ja, tak. Lewis Hall har skrevet under på en ny 6-årig aftale med Chelsea. Ja, og så er han skifter han til Crystal Palace på lån. Nej. City har afvist 30 millioner på Pormer. Ja, han har vist sig godt frem i Community Shield der med kassen der. Det var ikke dårligt, vel? Pavard vil elske at ramme United. Han er meget interesseret i at skifte til Premier League. Og det er Romano kinden, ikke? Og så er det den her. Breaking. En klub, som ikke har noget navn, har ramt lækkerheden her på det seneste. Og tilbudt Kane en meget bedre kontrakt end den, som Bayern giver ham, når han bliver gratis missekat næste år. Og det er jo sådan, at allerede til januar, der kan de lave den her aftale allerede, ikke? Så hvis han har is i maven, og han ikke skifter til Bayern, så er der frit valg på alle hylder. Så kan han skifte til PSG. Så kan han skifte til, han kan det hele. Og han kan også skifte til Bayern næste år. Kan også gøre. Bayern går ingen steder. Hvis de ikke får ham nu, så går Bayern der stadig næste sommer. De er der stadig Bayern. Ikke? Så easy maven, ro på med Kane. Og så er der mulighed. Og så er der også mulighed for United-drømmen. Ikke? Som jeg stadig holder lidt fast i. Ikke? Men ja, det skal vi se, ikke? Det skal vi se med Kane. Så ved vi ikke, om der er mere. Nå, okay, Madrid har ramt ræset for Mourinho. Ja, de har fået set angriber, men hvis han kun skal være anden angriber, så er det ikke så godt, jo. Nu må vi se. Det er ikke rigtigt, jeg tror på den her. Det er ikke rigtigt, jeg tror på, vel? Og ja, den er der, altså, det bliver ved med det samme med Mbappé. Ja, hvis han ikke ændrer mening, at han
han ændrer ikke mening her og forlader klubben. Ja. At så, altså, at PSG har informeret Mbappé, at hvis han ikke ændrer sin mening og forlader klubben gratis i 2014, altså hvis han forlader klubben gratis i 2024, så bliver klubben nødt til at sælge spillere og alt muligt dit og dat og dut. Problemet er med det her, at det er jo PSG's egen skyld. Ja. Det er jo dem selv, der har sat sig selv i den her situation med Mbappé. Det er fedt. Altså, det skal jo altid være en mulighed for, at en spiller forlader gratis, og så er klubbens økonomi ikke går hul i hovedet. Så det er ulækkert af PSG. Det her er det. Ikke? Og så siger de også, at man skal ikke komme til at... Hvis han vælger det, så sidder han ikke engang på bænken, og så sidder han på tribunen hele over. Og så spiller han ikke. Og der er altså ikke nogen anden klub, hvor at fordi du ikke vil forlænge, at du så ikke spiller. Vel... Så det er mange millioner, det er store penge, han skal have for at sidde på bænken. Ja, det er der. Men ja. Ja, det er ikke godt, det her PSG, og de har tabt sutten, og den her fejl må de aldrig lave igen. Vel. Det skal være sådan, at hvis han forlader klubben, jamen så forlader klubben gratis, jamen så skal man kunne ligge med. Det er fedt. Det skal man kunne ligge med. Ikke? Altså, det skal man med alle spillere. Og så skal det ikke være sådan, at klubben går nedenom og hjem. Jo. Ja. Så ja, de er idioter i PSG, for at sige det mildt, ikke? Og står der her, at Real Madrid, er klar til at ramme De Gea på en fri transfer. Og det var også for mange år siden, at De Gea var til, da han var rigtig god, De Gea. Da han var bedre, end han var nu. Da han var next level, De Gea. Der var han jo gammel med at skifte til Real Madrid. Det er mange år siden. Og så var det sidste sekund, at United og Real Madrid var i gang med at ordne transferen i sidste sekund. Og så United skulle sende en fax til sidst, inden for den sidste time eller sådan noget. Og så virkede maskinen ikke, eller så modtog de ikke faxen eller et eller andet. United, de tog røven på Real Madrid der. De sagde, at vi skal nok gøre det. Vi gør det, og så gjorde de det ikke til sidst. Og ellers så var han altså skiftet til ham, og det var United's skyld. Så ja, det kan da godt være, at han skifter her. Det er jo bedre end ingenting for ham, og det er for det der ind. Jo, at de kan få ham, ja, de får ham gratis, og så videre, og så kan de signe ham på en etårig kontrakt, og så kan de tage den derfra. Det ved, og så får han også muligheden for at spille til Real Madrid. Det bliver han jo være rigtig glad for. Han vil også gerne hjem til Spanien. Så det er jo fint nok. Altså, det er jo bedre at have det rea, end ikke at have noget. Jeg tror, de har en eller anden lunin eller andet på en smandmål. Han ved ikke, hvor god han er. Han er nok ikke så god, vel? Så det kunne være en fin nok lappeløsning, ligesom at Jan Sommer har ramt Bayern i et års tid. Det kunne være fint nok for ham at have indtil Courtois er tilbage eller et eller andet, ikke? Det ville ikke være en katastrofe for ham at have det her. Det ville ikke. Det er klart, så god han ikke med fødderne, men altså, der er jo panik på nu, jo. Der er panik, ellers så skal de ud og bruge 40 millioner på en eller anden målmand, som de ikke ved, om det skal være i fremtiden. Det giver mening, det her for ham. Det kan give mening for ham. Det lyder ærgerligt, men det kan give mening for ham. Det kan det gøre, ikke? Det så dårligt heller, ikke vel? Lukaku træner alene på Chelsea's træningsanlæg, tror jeg det er det her. Pochettino vil ikke have hans negative energi om holdet. Så ja, han er også en negativ mist, det er han jo, ikke? Både Barca og Bayern er interesseret i Verratti. Okay. Ja, okay. Jamen, han vil jo gerne skifte til... Han vil jo gerne ramme... Ja, han vil jo gerne... Han vil jo gerne solde ramme. Så det må vi se. Ja, tak. Everton, det ved vi. Ajax vil gerne signe Thubo Akpom fra Middlesbrough. Scorer 28 mål sidste år i Championship. Det var meget, ikke? Ja... Men Mbappé er ligeglad med PSG. Det er spændende, hvad der kommer til at ske, ikke? LA Galaxy eller Los Angeles FC er klar til at støde Neymar. Det er de selvfølgelig. Derfor er det det. Det er de. Det er de selvfølgelig, ikke? Sanchez er i gang med at ramme Roma. Det ved vi også godt. Spændende med Neymar. Det er meget spændende, ikke? Og her kan han tøve med at skifte til Bayern, ikke? Og klubben, de ved det. Det er 50% chance, og han bliver i Tottenham lige nu. Så ja, det er sygt nok, at når de så endelig bliver enige her, hvis han så ikke skifter til Bayern, det er jo nærmest unikt jo,
Fordi normalt så forhandler de jo kun så længe, hvis de ved, at spilleren kan skifte. Det kan du, det så måske, det, du kan sammenligne med De Jong sagen sidste år, hvor United var i gang med at signe De Jong, og forhandlede. Ikke? Men De Jong ville ikke på noget tidspunkt, skifte til United rigtigt, vel? Det ville han ikke. Men Kane har sagt, at han gerne vil til Bayern. Så det er sygt nok, hvis han ikke skifter til Bayern her alligevel. Det er faktisk vildt. Det er faktisk vildt, når de så er enige. Det er bare, det kommer til at gå mok, hvis det er. Ikke? Det kommer de til. Så det er sygt nok, det her, det er det. Ikke? Det er sygt nok. Og igen her, ikke? At det ser mere med ud som om, at Tottenham eller Kane bliver i Tottenham, selvom at de er enige med Bayern. Ikke? Ja, Paqueta. Ja, City har budt 101 millioner. Det er jo det, der er med City. Jeg køber bare lige Guardiola for 100 millioner, så køber bare lige Paqueta, så om 100 millioner. Det ved jeg, ikke? Så derfor det fortsætter bare, at sige det. Det gør, det fortsætter bare, ikke? Og her så er prisen. 100 millioner plus 20 millioner. Ja. Ja, tak. Ja, tak. Og her har præsidenten fortalt Mbappé, at hvis du ikke forlænger, jamen, så kommer du ikke til at spille. Prøv at tænke på, hvis han sidder helt seriøst ikke spiller helt år. Prøv at tænke på det. Mbappé, helt seriøst, prøv at overveje det. Det er for sindssygt. Det er det seriøst, det er for sindssygt. Det må vi se. Her, Real Madrid har allerede snakket med De Gea. Ja, men det giver mening, den her. Det giver mening, når den er midlertidig. Det giver mening, når det er en sådan en paniksituation her nu. Altså, lad os nu sige, at Onana, han var skadet 6 måneder. Jamen, så giv mig fandme De Gea tilbage. Altså, så giv mig det. Det er ikke dårligt, det her. Det er ikke dårligt. Det er ikke the end of the world. Det er det ikke. Real Madrid har også haft for eksempel Diego Lopez på et tidspunkt. Nogle gange, så har klubberne i målmand, hvor de ikke er drømmen. De har man nogle gange, og det kan man godt leve med. Ikke? Men det er klart på den lange bane, hvis man skal udvikle sig til noget gud. Hvis man som United skal tage næste step, man skal spille ordentligt, du ved. Jamen, forskellen er ikke, at de har så mange gode spillere, at de skal nok komme til at gøre op for. De så lækre ned i forsvaret på midtbanen, men det er jo kræn, det er kræn. De skal nok gøre op for, at han ikke er så verdens bedste med fødderne. Det skal nok gå op for ham, og det kommer ikke til at blive noget problem. Det gør det ikke. De kommer lige ikke til at vinde mesterskab, Barca er bedre, og de har ikke fået en ny angriber ind. Og sådan noget. Det er spændende med Bellingham, og så videre, de har fået ind, det er klart. Men de er i en sæson for Real Madrid, hvor de venter jo på næste år. De helt store Mbappé, du ved. Det er det, de venter på i Real Madrid. Så de kan leve med, at det er det regering. Jeg er helt sikker på, at det bliver en stille og rolig Real Madrid. Det skal nok blive spændende, de har masser af fremragende spillere, det er stort, men alligevel, de mangler en angriber, det gør de, ikke? Det gør de Real Madrid. De mangler en gud, ikke? For at de virkelig skal støde, ikke? Og ja, det gør de, ikke? Det gør de, ikke? Bayern har sendt sig ud for Kepa, ja, mulighed for at låne et år. Det synes jeg, det er ikke et dårligt skifte for Kepa. Nu har de også fået Sanchez ind Chelsea. Så Kepa, han får den her mulighed, fordi at nu er Neuer, han åbenbart stadig skadet. Så Kepa kan komme ind som den nye Jan Sommer. Ikke? Så ja, de er stadig nogle lappeløsninger, de har Bayern der. Det er det. Det er det, ikke? Og her, så Southampton har også afvist det Chelsea-bud for Lavia, og de vil stadig gerne have 50 millioner plus. Ikke? Schneiderlin, det gamle Manchester United-spiller, det her. Det ved man måske ikke, men han skiftede fra United til, han skiftede fra Everton til United. Og han var, ja, han var ikke god. Det var han ikke. Han var ikke god. Det var han sgu ikke. Det var han ikke. Det, jeg forstår godt, hvis man ikke kender den her. Jeg har også glemt, han var der. Jeg har også glemt, der var han var der. Schneiderlin her. Jeg har glemt, han var der. Han var der, Beppe, men ja, jeg kan godt forstå, men hvis man ikke ved det. Jeg har glemt, det eksisterer. Det har jeg simpelthen. Prøv at se her, United, ikke? Han var der 2015-2017, ikke? Og han skiftede fra Southampton, sorry, ikke Everton. Men så kom så Everton bagfra, så jeg så kan huske. Ja. Ja, jeg har glemt, det eksisterer. Det havde jeg glemt. Fordi han havde ikke spillet på landsholdet her i Frankrigs landshold siden 2015. Så han er der stadig, men ja. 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 Ja, det er... Det er sygt nok, det der, for jeg har ikke tænkt på ham i flere år, du ved, vel?
Og så, jamen KSI og Logan Paul, de går fuldstændig mok. De sponsorerer både Barca, Bayern og Arsenal nu. Tak for kaffe, man. De er out there, det er de, ikke? Det er de. De giver den gas. Altså, det smager virkelig dårligt prime. Jeg har lavet smagetest på 4 prime, ikke? Og den ene fik 0 ud af 10, og den anden fik 1 ud af 10, og så de to andre, tror jeg, fik vist 2 ud af 10. Altså, så dårligt er prime. Det er virkelig ikke godt, det er det virkelig ikke, vel? Og Real Madrid overvejer også at signe Kepa. Og Real Madrid også. Og så er der den her med Maguire, som vi lige tager ind, vi stopper. Ja, vi skal stoppe videoen, det bliver for langt, ikke? Men her Maguire siger farvel til hans store penge her, som man får i United. Og så vil jeg ramme 100.000 i United, i stedet for 105.000, ikke? Og derfor er det forventet, at United giver Maguire, der stod noget med 6 millioner pund, de så vil give ham de vil give ham det cash, ikke? Sådan så at han kan leve med at gå ned i løn her. Ikke? Det er jo ikke en dårlig løn stadig, slap af, ikke? Der tjener også andre penge, jo, ikke? Det vil United gøre. Så det ser mere og mere ud, som om han faktisk skifter med dem her. Det er altså en stor dag. Det er det. Ikke? Det er det. Det er det. Det er det. Nå, Bebe. Fuldstændig vanvittig dag. Det må vi sige. Bayern har også joined racet med Chelsea og Liverpool til Casedo. Okay. Altså, det, jeg siger til dig, det er altså... det er sygt, det her transfervindue, og det er først lige startet jo. Det er helt eksplosivt nu, også når sæsonen kommer til at gå i gang, så kommer der de der panikkøb, du ved, så kommer det. Shit, man, vi taber de 3 første kampe. Holy fuck, man, vi taber de 3 første kampe. Kæmpe panik, ud og køb, du ved, ikke? Bup, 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 der kommer til at være helt vilde signings. Det kommer der altså til at være med. Der kommer til at være helt syge signings. Det lover jeg for, mine damer og herrer. Det kommer der til. Bebe, det var det engelsk 5. video. Jeg kan fandme ikke gøre for det. Der sker simpelthen så meget. Det gør der, ikke? Så husk at soppe på kanalen, hvis du ikke er soppet, ikke? Så vi kan ramme 4.000 subs. Ja, vi er stadig langt for 4.000 subs. Men ja, husk at soppe, hvis du ikke er soppet. Fordi fodboldkanalen her, den fortsætter selvfølgelig på fuld længe, Bebe, ikke? Holy shit, man. Der er sket meget af. Det er helt vildt. Vi ses igen i morgen. Til transferlækkerhed, og så er det altså starter Premier League simpelthen i morgen. City mod Burnley. Premier League starter, det bliver så... Og vi håber på Burnley mirakel, ikke? Jeg har lavet på det, hvis man ikke har set den. Holy fuck, hvem er vi? Det er helt sygt, det her.